ved Sønderjylland, hvor hesten har været familiens omdrejningspunkt i flere generationer. Familien har gennem årene produceret rigtig mange heste med international kvalitet. Så som sagt, opdrager de hesten selv, eller så køber de talentfulde problemheste og løser derfor problemer. Highlights for Dorte, det er fuldt ved nordiske Youngliner 2012, både individuelt og på hold. Bronze til DM for seniorer i 2014. Det var jo en dårlig første år.